Jeg flyttede til Furesø fra København. Vi kommer fra en af de andre omegnskommuner, kommer fra Glostrup og flyttede herop til. Vi boede i Birkerød, og Farum ligger jo tæt på Birkerød, så vi kendte ligesom byen og kommunen. Det bedste er helt klart naturen. Skov og vand og det hele, det er simpelthen bare naturen. Det er en af hovedgrundene til, at vi flyttede herop. It has a good schools and what I can call good air. Furesø Kommune er jo en grøn kommune med gode indkøbsmuligheder, god infrastruktur og masser af natur. Altså det virker som om, at der er utrolig mange aktive borgere her i byen. Også museet deroppe på den. Virker også som om, at der er utrolig mange aktive folk inde. Der er alt muligt. Jeg kan gå til roning, hvis jeg har lyst. Jeg kan gå til karate. Jeg kan gå på løbehold. Jeg kan gå til folkedans, hvis jeg er i humør til det. Det betyder rigtig meget. Serviceniveauet er faktisk højere, end hvor vi kommer fra. All the people in live in Farum area are welcome for me. Sometimes smiling for me. Altså når man kommer ind i butikker og sådan nogle ting, folk virker mere motiveret, sådan noget, når man er inde og handler, sådan noget, end hvor vi kommer fra. Da jeg flyttede til Farum, så blev jeg overrasket over alle stierne. Jeg kom gående af en stor vej, hvor der var ikke noget fortov, der var ikke nogen cykelsti, og så tænkte jeg, okay, der er et eller andet hemmeligt her, som jeg ikke har opdaget. Og så prøvede jeg sådan at gå væk fra vejen, og så åbenbarede der sådan et helt system af stier. Så jeg kunne faktisk komme alle steder hen i Farum, uden nogensinde at komme over et lyskryds. Og det betyder rigtig meget for mine små børn, som cykler rundt på deres små løbecykler. Så det passer også perfekt og ligger i god afstand til København, hvor arbejdet er, og hvor der også er et godt kulturliv. Jeg kunne tage toget. Super nemt. 30 minutter ind til København. Så skidt med, at jeg har 25 km i stedet for 5 km til mit arbejde nu og sådan nogle ting. Ikke? Det betyder ikke så meget. Man siger også, at i toget er tiden din egen. Jeg flyttede til Furesø fra København. Vi kommer fra en af de andre omegnskommuner, kommer fra Glostrup og flyttede herop til. Vi boede i Birkerød, og Farum ligger jo tæt på Birkerød, så vi kendte ligesom byen og kommunen. Det bedste er helt klart naturen. Skov og vand og det hele, det er simpelthen bare naturen. Det er en af hovedgrundene til, at vi flyttede herop. It has a good schools and what I can call good air. Furesø Kommune er jo en grøn kommune med gode indkøbsmuligheder, god infrastruktur, masser af natur. Altså det virker som om, at der er utrolig mange aktive borgere her i byen. Også museet deroppe på den. Virker også som om, at der er utrolig mange aktive folk inde. Der er alt muligt. Jeg kan gå til roning, hvis jeg har lyst. Jeg kan gå til karate. Jeg kan gå på løbehold. Jeg kan gå til folkedans, hvis jeg er i humør til det. Det betyder rigtig meget. Serviceniveauet er faktisk højere, end hvor vi kommer fra. All the people in live in Farum area are welcome for me. Sometimes smiling for me. Altså når man kommer ind i butikker og sådan nogle ting, folk virker mere motiveret, sådan noget, når man er inde og handler, sådan noget, end hvor vi kommer fra. Da jeg flyttede til Farum, så blev jeg overrasket over alle stierne. Jeg kom gående af en stor vej, hvor der var ikke noget fortov, der var ikke nogen cykelsti, og så tænkte jeg, okay, der er et eller andet hemmeligt her, som jeg ikke har opdaget. Og så prøvede jeg sådan at gå væk fra vejen, og så åbenbarede der sådan et helt system af stier. Så jeg kunne faktisk komme alle steder hen i Farum, uden nogensinde at komme over et lyskryds. Og det betyder rigtig meget for mine små børn, som cykler rundt på deres små løbecykler. Så det passer også perfekt og ligger i god afstand til København, hvor arbejdet er, og hvor der også er et godt kulturliv. Jeg kunne tage toget. Super nemt. 30 minutter ind til København. Så skidt med, at jeg har 25 km i stedet for 5 km til mit arbejde nu og sådan nogle ting. Ikke? Det betyder ikke så meget. Man siger også, at i toget er tiden din egen. Danmarks bedste infrastruktur, tæt på København og i naturskønne omgivelser. Vi har et bredt udsnit af både små og store virksomheder, som vi har en god dialog og et tæt samarbejde med. Vores erhvervsteam ved, at virksomhedens succes også er vores succes, og står derfor altid klar til hurtigt at hjælpe. I Furesø skaber vi løsninger sammen. Velkommen til Nordsjællands mest erhvervsvenlige kommune.